at spille fodbold. Jeg kan lide at spille computer. Jeg kan godt lide badminton. Jeg kan godt lide Justin Bieber. Jeg kan godt lide musik. Jeg kan lide at se tv. Jeg kan rigtig godt lide at stå på løben. Jeg kan lide at læse bøger i fritid. Jeg kan godt lide kigge. Jeg er afhængig af tyggegummi. Jeg kan godt lide fodbold. Jeg elsker gymnastik. Jeg kan godt lide kage. Jeg kan godt lide Justin Bieber. Jeg hader skateboard. Jeg kan ikke lide badminton. Jeg kan ikke lide knoldselleri. Jeg kan ikke lide, når folk er sure. Jeg hader, når min computer går i stykker, og jeg ikke kan åbne den. Jeg hader, når min computer ikke gør, som den skal gøre. Havregrød og folk, der kun holder sig til reglerne. Jeg kan ikke lide folk, der er nære. Jeg kan ikke lide folk, der ikke er humoristisk selv. Og jeg kan ikke lide nogen, der snakker. Nej, vi er ikke færdige med det. Jeg kan ikke lide at blive skældt ud og blive mobbet. Og for eksempel ikke have været med lektier, fordi så bliver lærere sure. Jeg kan ikke lide 9. klasse. Jeg kan ikke lide folk, der mobber. Jeg kan ikke lide broccoli. Jeg kan ikke lide Berfens klamme fodboldkage.